Hvis tyskerne ville angribe os, havde de gjort det for længst. Et eller andet sted er der nogen, der sidder og forhandler lige nu. Den kan parterne, der er interesseret i en konflikt. Der sker noget i radiorummet. Rensmus 3, kom igen. Gentag. Hvad kan de se? De kan se en panseri og pansrede køretøjer. De er på vej lige mod os. Har tyskerne overskredet grænsen? Grænsepas 3. Grænseoverskredning! Vi vil overrumme det! Hvad vil overskredning? Grænsepas 3, gentag melding. Grænsepas 3, kom ind! I hørte det selv. Fjenden har overskredet grænsen. Danmark er i krig. Men herre, det er nu, vi skal vise, hvad vi har gjort af.